Goddag og velkommen til. Mit navn er Steve Overton, og den video er til for at vise dig, hvordan du ændrer din nummerplade inde på Xenos PD. Det første du gør, det er at åbne en browser og gå ind på butik.xenospd.dk. Herefter finder vi produktet, custom nummerplade. For at kunne få dette, skal du logge ind med din CFX-konto. Det guider den dig selv igennem, hvis ikke du har sat det op automatisk. Når vi kommer til den her skærm, så skal vi indskrive vores nuværende nummerplade. Den kan vi få ved at gå ind på serveren, sætte os i vores bil og skrive /get plate. Du kan også aflæse den bag på din bil, men commanden her den er smart, fordi den kopierer nummerpladen til din udklipsholder automatisk. Den kan vi skrive ind med det samme. Nu skal vi finde en ny nummerplade, vi gerne vil have. Til det har vi også en command på serveren. Den hedder /check plate. Derefter så skriver vi den nummerplade, vi gerne vil have. Lad os sige, at jeg gerne vil have en, der hedder Steve. Så gør jeg enter. Og så kan vi se over i højre side, at den her nummerplade, den er faktisk allerede optaget. På grund af den her video, så lad os sige, at jeg hellere vil have nummerplade Steve 5. Den kan vi se, den er ledig. Så kan vi gå ind på hjemmesiden igen og skrive Steve 5. Her er det lige meget om du skriver med stort eller småt i begge felter, for det tjekker vores system automatisk. Du kan kun have en nummerplade med store bogstaver og tal. Du kan ikke have nogen mellemrum i din nummerplade, og din nummerplade skal være mellem 4 og 8 tegn. Vi kan klippe fortsæt. Du kan også logge ind med Discord. Det har ikke den store betydning. Men vi klikker fortsæt. Imens jeg laver den video, er den sat til 0 USD. Vi fortsætter til tjek ud. Herinde taster du din information. Og trykker godkend. Vi kan nu se, at betalingen er gået igennem. Og inden for de næste op til 2 minutter, der vil vores system arbejde på at ændre din nummerplade. Det bedste vil være, hvis du sætter din bil ind i garagen, indtil nummerpladen den er ændret. Dette vil forsikre, at dit inventory det bliver gemt korrekt. Hvis du ikke har noget i bilen, så kan det her være lige meget. Nummerpladen er nu ændret, og det bliver gemt på din bil, hvis du er trukket ud af garagen. Og det bliver automatisk ændret inde i garagesystemet selv. Steve 5. Tak fordi du så med, og tusind tak for at du vælger at støtte Xenos PD.